Se, så kan du trykke der, når du trykker der, så køber du et fuldt liv. Bare det, når du har brug for det, når du er alene, skal. Så tryk der næste gang. Hvad, du er ikke over Martin, Nadia? Ja, men du går alligevel. Ved du, hvor er Sofia? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Simone, vender du over din kæreste? Prøv lige at finde. Prøv lige at sende Sofia hernede. Michelles værelse. Prøv lige at se. Må jeg lige komme ind? Hvad laver I? Nå, okay. Er det okay, hun er hans, Stine? Okay, fordi hun skal også starte at børste tænder, jo. Nej, men det var ikke så længe, hvor Stine, så henter jeg hende. Kommer du ikke også ind i stuen, lidt skid? Jeg henter hende om lidt. I det her store hus skal man lige finde folk, hvor de er. Kom så, Mone! Kom så, Simone. Hvad siger du? Hun ligger inde i sin seng med Molly og ser fjernsyn, og Sofia er der også. Men det er snart godnattid, så jeg tror snart, jeg børster tænder på dem, så vi også får lidt voksentid, ikke? Prøv lige at se, hvor resten er. Resten af huset er. Okay.